tristhed. Men hvad pokker skal vi gøre ved det? Jamen, jeg synes, vi skal prøve at kigge på, om der findes en coronatristhed, eller om der bare findes tristhed. Hvis vi nu sammenligner med vintertristhed. Jeg har selv tendens til at blive lidt trist om vinteren, når mørket kommer og sådan. Hvad gør man så? Det, der i hvert fald hjælper mig bedst, det er at forsøge at kompensere for det sollys og for de ting, som jeg mangler. Og den måde, jeg gør det på, det er egentlig for eksempel, at jeg tager... jeg har sådan en lysterapilampe, som jeg tænder, så jeg får noget mere lys. Og jeg tager nogle D-vitaminer og prøver i det hele taget på at indrette mit liv, så jeg ikke behøver at køre helt så hurtigt, fordi jeg kører ikke helt så hurtigt. Og så ellers sørge for at gøre nogle ting, som jeg ved gør mig godt. For eksempel at være meget ude i naturen, også selvom det er koldt. Den samme strategi, tænker jeg, at man kan have over for corona. Tristhed. Jeg har helt svært ved at sige ordet, for jeg synes, det er ærgerligt at fokusere sådan på tristheden i det. Men man kan gøre nogle af de samme ting. Man kan prøve på at komme ud i naturen. Man kan prøve på at få gjort nogle af de ting, som man ellers ikke får gjort. Og så er det klart, så er der jo nogen, som bliver alvorligt, sygeligt begrænset i deres udfoldelsesmuligheder af den tristhed, som de får. Også på grund af corona, det er der også på grund af vinteren. Det er der også på grund af alt muligt andet. Der er coronatristheden ikke en særlig tristhed. Så jeg synes egentlig, at prøv på at huske at være god ved dig selv og være god ved hinanden. Så tænker jeg egentlig, at så kan vi kompensere for den her tristhed. Jeg tænker lige at komme med nogle få eksempler på, hvordan jeg kunne finde på at kompensere for tristhed.